Mine damer og herrer, vi er så taknemmelige for, at I er kommet her i aften og hjælper os med at samle over 1 million kroner ind til Kræftens Bekæmpelse. Og for lige at præcisere, Simon, hvad er det så helt præcis, at pengene går til? Det ved jeg ikke. Du kan bare sige noget om, hvad Kræftens Bekæmpelse bruger pengene på. Jeg aner ikke noget om det. Så det må du tale med Kræftens Bekæmpelse om. Hvis du vil vide noget om processer, så er det måske en god idé at komme inden for normal arbejdstid, og ikke klokken 25 minutter ind, mens jeg står på en scene i København. Altså det vil jeg bare sige. Det vil jeg bare gerne sige. Men du kan bare sige, du skal bare sige, hvad pengene går til. Men det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke, Jacob. Jeg aner ikke en skid om det. Prøv at jeg står stille og roligt her, og så bombarderer du mig med 25 spørgsmål. Nej, det stiller et spørgsmål. Ja, du har stillet det samme spørgsmål nok 1000 gange nu. En milliard gange. Nej. Har du stillet en billion. Jeg har aldrig hørt nogen stille det samme spørgsmål så mange gange, som du har gjort det i aften. Jeg spørger bare, hvad pengene går. Jamen, jeg aner det ikke. Og jeg er træt nu, Jacob. Er du træt? Men jeg kan ikke rumme mere i hovedet. Jeg kan ikke rumme mere i hovedet nu, Jacob. Det er anden gang den her uge, du får mig op i det totalt røde felt. Hvordan synes I, han opfører sig lige nu? Jeg synes ikke, der er nogen tvivl om, at det er ham, der overreagerer i den her situation. Han går jo amok! Jeg har lov til at stille dig et spørgsmål. Ja, det har du. Men jeg svarer det, det passer mig. Du har ikke svaret på spørgsmålet. Men nu er det fandme nok. Men nu kan det fandme være nok. Nu er jeg sur. Jeg er så sur, at jeg begynder at dreje rundt om mig selv uden grund. Nu er jeg svimmel. Alle dine spørgsmål har gjort mig svimmel, Jacob. Skal vi prøve at tage den igen? Fint! Fint! Lad os da for fanden tage den en gang til. Så spørg! Spørg for satan! Hvad? Ja. Fint. Du er herskeren. Du bestemmer. Jeg gør det. Nej. Du er kong Salomon. Jeg er Jacob Skomager. Du vil svine mig til. Du har magten. Værsgo. Det kan jeg mærke, du vil. Hvem er Jacob Skomager? Det ved jeg ikke. Jeg googlede Jacob Skomager. Google ved ikke, hvem han er, men det er ham, jeg er, åbenbart. Du er kong Salomon. Nej, det er dit job som vært at svare på de spørgsmål. Prøv at høre. Jeg gør dig en... Jeg viser dig et kæmpe hensyn her. Jeg tager en taxa. Jeg generer min kone. Men du har ikke nogen jeg kone. Jeg skulle have været i teateret! Du er i teateret! Øj, jeg er træt af dig. Jeg skulle ud og have noget risengrød.